Alle snakker bæredygtig byggeri, men vi ved jo, at det er også håndværkere, der skal bygge det. Så er det også vores ansvar at få fat i de rigtige materialer og de rigtige metoder. Det har vi lavet nogle film om her, hvor vi kan se, hvordan man renoverer bæredygtigt. Mit navn er Balder Johansen, daglig leder af bygfirma Logica Company. Det vi skal se på her, det er bæredygtig renovering af lejligheder med alle mulige forskellige metoder. Det er jo sådan, at når man renoverer bæredygtigt, så er der nogle gange nogle måder, man gør det på, som skal være lidt anderledes. Nogle af idéerne henter vi fra fortiden, hvor man havde nogle rigtig mange gode metoder, og nogle af metoderne skal vi selvfølgelig finde her i nutiden. De her lejligheder, som er nogle små 2- og 3-værelses lejligheder på Nørrebro, de skal renoveres med så mange bæredygtige metoder, vi overhovedet kan bruge. Alle væggene her, de er selvfølgelig pudset med kalkpus og spartlet, og så er de efterfølgende malet med naturmaling. Og gulvene har vi selvfølgelig bibeholdt. Vi har repareret de steder, hvor gulvene ikke har været helt i orden, fundet et genbrugsbræt, vi kan putte i hister her, hvorefter vi så har slebet dem, lakeret dem og givet dem en hård olie, kalder vi den, også kaldet hard oil. Udover det, så har vi lavet nye badeværelser. Og badeværelserne, det er jo en af de steder, hvor vi stadigvæk mangler en masse bæredygtige tiltag. Men de væg, vi har muret op, har vi muret op med isohemp for eksempel. Nogle steder med gasbeton, men også med isohemp. Alle møblerne er lavet på vores eget snedkeri, og det er alt sammen lavet rent træ, uden alle mulige plastikker i. Vi kunne godt efterlyse, at der blev lavet nogle flere bæredygtige tiltag i forhold til sanitet, toiletter, elkontakter og sådan nogle ting. Men det er en af de ting, vi efterspørger fra industrien, om den ikke snart kan komme op i omdrejninger. Fliserne, vi ser herude, de kommer fra den eneste fabrik i Europa, som laver cradle-to-cradle fliser. Og det kommer fra Holland af, der er både styr på arbejdsmiljøet, arbejdsforholdene, og mange af de her sten kan knuses og genbruges og sådan set bruges igen. Når vi så går videre her og går ud i køkkenet, så vil du se, at vi på gulvet her har lagt linoleum. Linoleum er et sindssygt godt naturprodukt. Det er lavet af hør og bast og kridt og linolie og farve. Det er sådan set det, vi har her. Her har vi vores helt nye bæredygtige linje i forhold til, at vi har sagt, hvor meget kan vi bygge selv i træ, og vi har lavet de her fantastisk flotte skabe, som er lavet i en blanding af birk og eg og med en egetræsbordplade. Selvfølgelig er alt, hvad der er af hårde hvidevarer, sådan nogle ting som lejlighed, de har de højeste E-mærker, man overhovedet kan komme afsted med. Vi mangler stadigvæk inden for det bæredygtige byggeri at komme med nogle lidt bedre metoder i forhold til alt træværket. Træværket er lidt sværere at male. Der findes ikke en naturmaling på den måde, hvor man virkelig kan... Det tager for lang tid om at tørre i forhold til den produktionstid, folk gerne vil have. Så der er vi stadigvæk nødt til at ty til nogle af de plastikmalinger, hvor der er allermindst kemikalier i. Men vi glæder os meget til, at fremtiden selvfølgelig gør, at der snart kommer en maling, som kan opføre sig som plastikmaling med tørretid og sådan nogle ting, men stadigvæk også kan have den samme holdbarhed og vaskbarhed og sådan nogle ting. Nu har vi lige set, hvordan man kan lave en bæredygtig renovering, og husk, at det er jo ikke altid, man bare går ned til det lokale byggemarked og bliver påduttet et eller andet materiale eller en ekspedient. Tænk jer om, hvad I bruger. Så for at bruge nogle naturmaterialer, så for at bruge nogle materialer, hvor der er tænkt på bæredygtighed og miljø.